Ja, jeg skal bevise, at for f af x er lige med x i anden, gælder, at f mærke af x er lige med 2x. Det skal jeg bevise for. Vi er på et 3-trin lige lidt, og inden jeg gør det, vil jeg lige starte med at lave en lille tegning. Så jeg kunne forklare, hvad det egentlig er, jeg gør. Så jeg laver en parabel her. Den bliver ikke mega pæn. Og på den tegner jeg en tangent, som går igennem et vilkårligt punkt på grafen. Det er ikke vigtigt. Ja. Så der. Og den har selvfølgelig det her punkt har selvfølgelig et koordinat på x-aksen, som jeg vil kalde for x0, og på y-aksen, som jeg kalder for f af x0. Og så vil jeg tegne en sekant, som er en ret linje, som går igennem 2 punkter på parablen her. Det er de her 2 punkter. Den har selvfølgelig også, eller de har selvfølgelig også et koordinat. Punktet på x-aksen vil jeg kalde for x0 plus h, og på y-aksen vil jeg kalde det for f af x0 plus h. Grunden til at have det her plus h, det er fordi der ligesom vi har den ene nye værdi, og vi har den anden nye værdi, og sammen med x, hvor der er en forskel på h. Det er det, vi kalder den her afstand, som hedder h. Det kommer jeg i beviser til at kalde for delta x, altså forskellen mellem de 2 x-værdier og for delta y. Ja. Det her skal bevises ved hjælp af 3-trinsreglen. Så jeg starter med at opskrive differenskvotienten. Delta y divideret med delta x er lige med f af x0 plus h minus f af x0 divideret med h. Og i vores tilfælde, i det her tilfælde, kommer det så til at hedde x0 plus h i anden. Jeg indsætter x0 plus h på x's plads, og det står i anden. Så derfor, ja, det står i anden. Minus x0 i anden divideret med h. Og det var sådan set første punkt. I andet punkt, så skal vi ligesom prøve at omskrive på differenskvotienten her. Og det vil jeg gøre ved at gange parentesen ud. Her har jeg noget, jeg kan bruge kvadratsætning på, x0 plus h i anden. Det er det samme som a plus b i anden er lige med a i anden plus b i anden plus 2ab. Så derfor skriver jeg, jeg skriver det igen. Jeg skriver det hernede. Så pænt stod. x0 plus h i anden minus x0 i anden. Til med h bliver så til x0 i anden plus h i anden plus 2x0 minus x0 i anden stadig divideret med h. Og her er der så nogle ting, der går ud med hinanden. Vi har x0 i anden og x0 i anden. Det skriver jeg lige hernede. Så står der altså hn plus 2x h divideret med h. Og det vil jeg gerne reducere yderligere på. Man kan se, her har jeg en hel masse h'er. Egentlig står der jo her h gange 1. Så det er altså det er faktorer, vi har med at gøre, når det er i gange. Så vil jeg vil sige, at
Det er H, og det ene af de her to H'er gået med hinanden. Og det er H. Og tilbage har vi så H plus 2x 0. Ja, og så kan jeg gå videre til, så kan jeg ikke rigtig få program på det, jeg går derfor videre til tredje trin, hvor man skal lade H gå mod 0. Så altså, jeg har delta y til delta x er lige med h plus 2x0, eller h går mod 0, så jeg skriver 0 plus 2x0, og så står der bare, altså, der står 0 plus 2x0, så er det jo bare 2x0. Så der står, tilbage har jeg 2x 0, når h går mod 0. Det jeg har fået her, 2x0, det er altså sekantens grænseværdi. Så når hvad hedder det, altså har differenskvotienten også kaldet sekanthældningen en grænseværdi, når h går mod 0. Og ifølge tretrinsreglen gælder det, at hvis der er en grænseværdi, som jeg har fundet her, 2x0, betyder det, at f er differentiabel i x0. Og endvidere gælder det, at den grænseværdi, man får, det er lige med tangentens hældning. Det vil sige, at vores tangentens hældning er lige 2x0. Og så kan jeg skrive det, jeg gerne vil komme frem til, at tangenthældningsfunktion, altså kaldet f-mærke, f-mærke af x0 er lige med 2 gange x0. Og det var det, jeg gerne ville finde, at for f af x lige med x i anden, gælder, at f-mærke af x er lige med 2x.